Så er vi lige kommet ned til Mathias. Han har gang i lidt af hvert. Det går vi lige ned og kigger på. Der går en mand derovre med græsæs på ryggen. Det er Sjøfeldt. Han vender lige tilbage til det nu. Fordi hernede, der har Mathias lige gravet en trampolin. Så han har svært at flytte nogle ledninger her. Så er der lige lavet en lille station der. Og så Christian, hvordan går det med at installere den? Det går fint, let, meget brugervenligt. Jeg skal bare lige koncentrere mig lidt. Fordi hvad er du ved at lave? Jeg er ved at lave afgrænsningen, så går robotten ved, hvor den skal køre. Jeg kigger lige med på mobilen der. Ja. Så du har lige sådan en lille joystick? Ja. Der var toren der. Ja, det er også ved at have både øjne på robotten og Og forhindringerne her, ikke? Og her der er en af de store, det er trampolinen. Men den klarer vi også. Men det er spændende.